Godmorgen. Så er vi kommet på vandet. Vi skal ud og fiske GT og alt muligt spændende i dag. Og vi har fået den fuldstændig fantastiske kaptajn. I går, der fik jeg ikke filmet ret meget, og det gjorde jeg ikke, fordi der faktisk ikke skete ret meget. Der var mega, mega meget vind. Forholdene var virkelig svære. Jeg har en masse af sådan noget solcreme på nu her, men i dag har jeg taget mit halsbånd på, så jeg virkelig kan filme, og vi har fået den bedste kaptajn. Og samtidig så skete der det forfærdelige, at da vi havde fisket et par timer i går, uden at se eller mærke noget som helst, da der var kæmpe bølger og sådan noget, så fandt vi ud af, at kaptajnen han havde bananer på båden, og det må man ikke. Og det er vi sikre på, det er jo derfor, at fiskeriet i går ikke var voldsomt imponerende. Det blev meget bedre i dag, der er meget mindre vind, og jeg satser på, at i dag det bliver dagen, hvor vi for alvor får noget action. Vi fandt nogle enkelte sådan fiskhister her, men ikke nogen, som rigtig ville lege med mest. Nogen, vi bare sådan så og sådan noget. Så anden dag her i Oman satser vi på, bliver dagen. Nu må vi se. Det bliver spændende på nu. Det her, det er The Wall. Det er nede i The Jaws, som er det sted, der er allerbedst til GT. Så nu er jeg 12'eren på, og den store sort. Og så må vi se, hvad der sker. Okay. Nej, det er en anden jack. Jack. Ja. It's a golden trevally. Ja, golden trevally. Woohoo! Skal du have den? Ja, jeg skal bare lige holde den op. Skal du ikke have et billede af den? Ja. Vi er Thomas kaster på den her en time, og så nu viser jeg lige vejen. Så tog vi fem kaster, så vi skulle hugge sådan en tun her. Vi har prøvet med flue, og det har bare været hugget. Men nu er der aftensmad. Christian. Ja, nu kan jeg faktisk godt mærke det i år. Det er sådan, at man kan mærke i år. Det syrer lidt. Og også de her blandet. En. Og så er det lige on the side. Yeah.
det her Sunny Fast her, og den skal hjem på grillen i aften, og så resten af den, det tager vi med hjem, det kan man nemlig godt. Yellowfin Tun, jeg tror den var her, den ved jeg sgu ikke, den er nok tæt på 10, det tror jeg den er. Tæt på 10, hvor lang som jeg ved ikke hvad, og så slåssede den bare, shit hvor var den stærk. Woohoo! På Winston Air Salt Plus i klasse 9. Jeg vil nok hellere have ham for 12'eren, hvis jeg kunne have valgt, men woohoo! Lige der er den. Så sidder vi lige her og spiser tun, vi har fanget i dag. Er det godt? Virker det? Det har virkelig, virkelig været en god dag. Og fantastisk med nogle tun. Vi fik 4, alt i alt. Og tog nogle af dem med hjem, og så kan vi få noget med hjem at spise. Og så er der også aftensmad i aften. Så det har været en god dag i dag. Knæver mig ikke.